minutes. Okay, go. Kære dagbog, vi har været igennem vidt og meget, Christian og jeg, i dag. For 3,5 timer siden ankom vi til Bethesda. Først skal vi finde vores værelse, og vi kom på værelse med 3 7. klasser i vores skole. Vi sniffer halvbestiller. Og vi kørte til meget rockmusik. Nej, techno. Vi har også været til koncert. Et 2 timer langt helvede. Med et band, et amerikansk band, der hedder Watermark. Bøj. Det var meget kristne tekster, og ja, så skulle vi op og stå og klappe og synge, og ja. Nu, jeg kan lige fortælle en anekdote fra det. Jeg sad i min egen sang, ikke? Og ventede bare på, at det skulle blive overstået. Pludselig, out of nowhere, kommer en grøn, skaldet mand hen til mig, stiller sig på knæene og tager et billede af mig. Ja, han sker der, men det var lidt en scary oplevelse. Nu har vi for kort tid siden lavet en smuglerleg, hvor det galt om at smugle nogle penge eller noget. Nu skal vi til natmad, og står på vafler, tror jeg. Ja. Sidst igen i morgen. Her fra helvedes foregår Bethesda. Klokken er nu 23:35.